I 2005, der kom min bonusfar, som jeg vil kalde ham, han kom hjem med en havørred her fra Karabo på 11,5 kilo. Og der var jeg noget hugt. Den er gået ud af Karabo som smolt som 2-årig. No. Så har den været i havet i 4 år. Så er den 6 år og 3 måneder, da jeg fanger den. Det er første gang, den kommer tilbage i åen der, efter 4 år. Yeah. Ja, jeg har gemt dagkortet fra dengang. Det er jo sjovt at have sådan et. Men det beretter jo ikke en til at blive storfanger, når man ikke er medlem af foreningen. Så. Men her kan man se på, at det er den 9. juli 2005. Solen var helt rød, og stod jeg nød solen der, og kiggede ikke på, hvor wobleren var henne i vandet, men pludselig så var det som om min stang den blev hævet ud af hånden på mig. Og jeg var godt klar over, at det var en stor fisk. Jeg har aldrig haft sådan en stor fisk på før, så jeg stod jo og kæmpede med den her. Den gik roligt på bunden og prøvede på at rulle og så videre. Og mens jeg står med den, og jeg har nok stået med den i 5 minutter, så kommer der et par gutter op. De kommer ned fra Grønbæk Store, de har fluefisket dernede. Og siger, hvor stor er den? Ja, den er måske 6 kilo, siger jeg så. Jeg aner ikke, jeg har ikke set den. Jeg stod med den i 5 minutter, jeg har overhovedet ikke set fisken. Så på et tidspunkt, så vil den på vej op imod Grønbæks Lille. Og da jeg holder i den, så kommer halen sådan lige op over vandet. Og så siger den ene af dem, det er plus 10, siger han så. Men heldigvis så blev jeg da ikke nervøs af det. Jeg tror, den tog 3 udløb, den var jeg op, inden jeg fik styr på den. Og så til sidst, så kunne jeg trække den lige så stille ned til de 2 gutter der, som sad på kanten og lige smed den op i græsset. Men så må jeg nok sige, så kom feberen. Jeg rystede simpelthen sådan på hænderne, at jeg kunne overhovedet ikke finde ud af at tænde en cigaret, fordi det var det, jeg trængte allermest til ovenpå alt det her. I 90'erne fangede de mange fisker. Det var kanon. Jeg har set rapporter, hvor jeg tror, den største har været over 13 kilo op igennem tiden. Det år, jeg fangede min fisk, der var der 3 over 10 kilo. Og det har der sådan set været helt op til Søren fangede sin store havørred i 14. Den var også på over 11 kilo dengang. Men det er ligesom om, at efter den tid, så er de altså ikke så store. Hvad årsagen er, det er måske svært at sige. Men tidligere var det jo sådan, at der tog man de fisk med hjem, man fangede. Næsten uanset, hvor mange det var. Men som tiderne efterhånden er med havørredfiskeri, så skal man måske til at tænke lidt på, næste generation. At man begrænser sig en lille smule. Også. Ja. Fordi vi skal også tænke på de år, der kommer bagefter. Jeg ved ikke, om det er det, der er årsagen til, at de bliver mindre, men altså fisk over 10 kilo i Karabo, det er ved at være nogle år siden, vi har set sådan en. Så jeg ved ikke, om der skal være nogle regler for, hvor mange fisk man må tage med hjem, men det er måske noget, man skal til at overveje. Altså i sin tid, da Michael han startede med at fiske, det var jo også i Pudantex, og han var jo ikke anden 6-7 år, da han var med. Han var jo vild. Han interesserede sig simpelthen sådan for det. Og med tiden så blev han jo så stor, så han også kunne passe nogle skridtstøvler. Så kunne han jo komme med ned til fjorden og fiske havørred i foråret dernede, og det er han meget fornøjelse af. Han var heldig blandt andet at få sådan en fisk her i Åbenrå på 4,4 kilo i januar måned. Farvefisk godt nok, men en flot fisk. Og i 2008 var Michael og jeg i Nybel Nord den 26. i 4. Og der går vi og snakker, mens vi går og kaster. Vi er nok den 15-20 meter imellem os.
Og så pludselig så siger Michael, jeg har fisk på, og det var ude på 50-60 meter. Og jeg står og skal til at kaste ud, og så siger jeg til ham, skal jeg kaste, eller tror du skal have hjælp til den der med et net? Prøv lige at vente lidt, fordi den tager godt nok ved. Da han så får den halvvejs ind, så kommer den ud af vandet, og så kan vi jo se størrelsen på den. Så valgte jeg at lade være med at kaste, fordi jeg kunne godt se, at der skulle et net til. Men jeg tror, der gik i hvert fald over 10 minutter, inden vi havde den inde, så den var til at gå i nettet. Men en fantastisk flot fisk også. 5 kilo og 71 centimeter. I god kondition. Altså, mens vi var på Trandum Camping, der havde vi mange fantastiske ture heroppe der. Og blandt andet kan jeg huske en aften, vi kom ned til åen, og det var noget utroligt regnvejr. Men det kunne ikke holde os tilbage, vi skulle ned og fiske. Og den aften, der fangede Michael blandt andet 2 havørreder. Og det har han efterhånden prøvet mange gange, fordi han var god til det der. Så efterhånden, så for ham er det blevet til mange heroppe efterhånden. Jeg hedder Michael Bækdal, og jeg har fisket her i Karup siden 2006. I 2005 der kom min bonusfar, som jeg kalder ham. Han kom hjem med en havørred her fra Karup på 11,5 kilo. Og der var jeg noget hugt. Når vi nu snakker havørredfiskeri i Karup, så har jeg i mange år lidt svært ved at finde ud af, hvad er det lige, man skal fiske med for det første at fange de der havørreder i åen, og også at fiske med en flue, som man virkelig selv tror på. Plus det, at jeg ville gerne have, at flue, det var et mønster, som jeg ligesom selv havde været med til at opfunde. Selvfølgelig så finder vi alle sammen inspiration i hinandens fluer, og det har jeg også gjort her. Der er der jo nogle små ting, som jeg gør på den her flue, som jeg synes, der virker godt for mig. Og nu kan jeg prøve at følge med, og så binder vi den lige sammen her. Her sættes 1,8 mm rør i fluestikket her, og så starter vi med at sætte sådan en balancekone på fra Futurefly i flue orange. Og den sætter vi på her. Og så går vi lige så stille i gang. Fæstner lige i tråden her. Og den er faktisk meget simpel, den flue her. Og det er også en af de ting, jeg godt kan lide ved den, det er, at man kan hurtigt lige få bundet nogen, og det er ikke fordi det er voldsomt dyr. Der er nogle få materialer, man skal bruge, og det synes jeg, det kan noget, at det ikke behøver at være så fancy for, at det fungerer. Jeg tager sådan en spayfjer, er det jo faktisk en guldfasan her, den starter jeg med for ligesom at give fluen lidt volumen og hjælpe med at holde materialerne op. Så den starter vi med at binde ind. De kan godt være lidt småbøvl og binde ind. Hvis man lige tager det lidt stille og roligt, så plejer det faktisk at gå fint. Det er ikke fordi det skal have så voldsomt mange tørn, men sådan der.
sidder ordentligt. Jeg vil lige få den fæstnet en gang her. Klipper væk. Så har vi det første hakkel her, der ligesom får en volumen af konen, der er derinde og holder materialerne ud, så fluen den ikke splatter helt sammen i strømmen. Så binder jeg en kaninvinge ind med skindsiden opad. Til at starte med her. Og nu vælger jeg at bruge kanin her. Man kunne også bruge noget opossum, hvis man gerne vil have en flue, som ikke suger så meget vand. Og se, den bliver lige til den lange side her. Det er sådan en mellemstørrelse flue, den her vi laver her på en 7 cm cirka. Jeg bruger selv fluen i størrelser fra 5 cm til godt 10 cm, de største. Binder vi den forsigtigt ind her. Sådan. Klipper lige så tæt ved, som vi kan. Sådan. Sådan. Så skal vi have lidt flash ind, og der bruger jeg sådan en SSS flash fra Frodin i blå. Eller det er jo en Angel her. Tager så et lille bund her. Vi må godt være lidt kritisk her. Så har vi binder ind. Lige bukker bagover en gang her, og så låser vi det lige. Så skal vi lige have det skåret lidt i længder. Sådan. Så tager vi sådan en crystal flash, en small. Nøjes bare lige med at tage 2. Jeg synes flash det kan noget, men for meget flash det synes jeg så ikke er så godt. Lægger 2 på hver side. Og lige få dem klippet nogenlunde. Sådan der. Så skal vi have vores anden vinge ind, og den ligger her klar. Den er selvfølgelig den er lidt større i volumen end den nederste vinge er. Prøver vi lige at lægge den op her og se, hvordan den passer. Det er ikke helt galt. Det passer vist meget godt der. Som sagt, så bliver den her en 7 cm cirka. Og det synes jeg, det er sådan en allround passende størrelse til Karup, hvor vi er nu.
klemmer ned med neglen her, så den bliver lidt bredere. Sådan. Så tager vi et ganske almindeligt sort softhagl. Og binder ind. Sådan. Giver den lige en 4-5 omgang her, så passer det vist nogenlunde. Jeg kan godt lide at binde ind til, så man får noget af det der lidt fluffy hår med, som er på stammen her. Det passer vist meget godt der. Klipper væk. Sådan, så er slugen faktisk færdig. Men vi mangler bare lige en vigtig detalje, og det er de her små hvide balancecones, eller coneheads, som man vil, som min gode ven Allan han begyndte at lave for snart 10 år siden. Og dem tog jeg til mig med det samme, han kom med dem, fordi jeg synes bare, at de kan noget, og det er en flot afslutning på fluen. Når du lyser på dem her, når det er mørkt, så bliver den selvlysende i 5-10 minutter. Og det kan jeg godt lide at gå i løbet af sådan en tur der, og gå lige og tænde lommelygten ind i hånden med fluen i. Så har du sådan en selvlysende prik ude i åen. Og det synes jeg bare, det kan noget, og det er noget, jeg tror på, at det virker. Det her, det er den lille størrelse af dem. Jeg har også andre størrelser. I større og i væsentligt større. Og så er det jo så lidt efter temperament og vand i åen og så videre, hvor stor den nu skal være, den kone her. Nu den her flue her, den passer bedst til den lille eller den mellemstørrelse her, men det er den lille, vi sætter på her. Og den hører sig til på den flue her. Og den skal selvfølgelig lige have lidt lim. Og jeg bruger sådan en tandstik her. Dem, der bruger lim med en pensel på, det synes jeg er ekstremt svært at styre. Og så en klat lim der op på dit fronthagl, der, så bliver fluen simpelthen kasseret for mit vedkommende. Så den får lige en lille dråbe der. Hosa, den har jeg ikke helt fat nu. Så er fluen faktisk færdig. Skal jeg selvfølgelig lige have klippet af og brændt en lille krave på. Måden jeg så fisker den her flue her på, det er så at fiske med et løst rør efter fluen. Og der kan man jo så vælge at gøre lidt forskellige ting, hvad man vil. Altså nu er der en variant her med noget tinsel og noget dubing på. Man kan jo også vælge at fiske med, hvor man laver et palmehagl på sådan et stykke rør her, for at få yderligere volumen. Men langt de meste tilfælde, der er det altså bare et ganske almindeligt klart plastrør, jeg bruger efter fluen.
Nu er der nok nogen, der vil sige, at den er lige til den korte side. Det rør her, det har jeg sådan set ret i. Jeg vælger så at fiske min krog løst i en perfection loop, så krogen vil komme herned cirka og fiske. Eller måske lidt længere ud endnu. Så vi har en trækrog eller en dobbeltkrog, eller hvad man nu vil vælge at bruge, som går helt herhen.